Smittetallene med covid-19 bliver desværre ved med at stige i Tønder Kommune. Vi har i dag smitte rigtig mange steder, blandt andet på skoler og institutioner. Det skal vi have gjort noget ved. Vi skal simpelthen have smittetallet ned. Det håber jeg, at du vil være med til, at vi får gjort. Det er faktisk kun nogle helt enkle regler, vi skal efterleve for at gøre rigtig meget for at nedbringe smittetallene. Husk, at hvis du skal på restaurant eller du skal med offentlig transport, så skal du bære mundbind. Husk, at du skal ofte vaske hænder, og så skal du bruge håndsprit. Husk, at du altid skal holde afstand. Skal du nyse eller hoste, så skal du gøre det i ærmet. Husk, at når du skal hilse, så må du ikke bruge håndtryk, kys eller kram. Hej Marlene. Hej Henrik. Godt at se dig. Tak i lige måde. Ja. Derudover vil jeg opfordre alle til at downloade Smittestops-appen, så vi i fællesskab kan få indkredset, hvor smitten er, og få gjort noget ved den. Hvis vi står sammen og gør det her i samlet flok, så er jeg sikker på, at vi kan få nedbragt smittetallet i Tønder Kommune. For corona er ikke noget, vi skal spøge med.